Velkommen til cirka 5 minutter omkring, hvordan du bruger ClubRunner fra din PC. For hvordan er det lige det der med ClubRunner? I den her video, der vil vi først dele med dig, hvordan du logger ind på ClubRunner. Så er der et afsnit omkring, hvordan du melder til og fra møder. Så er der et afsnit om oplysninger i medlemssystemet. Og til sidst noget mere omkring hjemmesiden. Men først log ind. Den bedste måde, det er at gå på for eksempel Google og søge på din klub. I det her eksempel, der er det Bjerringbro Rotary Klub. Du kan også søge på distriktet. Nu får du en række søgeresultater frem, præcis som man altid gør, når man googler noget. Og som regel, så vil din klub være den allerøverste. Ellers så rul en smule ned og klik på din klub, og så er du inde på klubbens hjemmeside. Det her, det er altså klubbens officielle side. Det er den, alle kan gå ind og kigge på for at holde sig orienteret om, hvad der er særligt ved den her klub, men også hvad der er af arrangementer i klubben. Det du kan gøre, fordi du er medlem, det er, at du kan klikke på Mit Rotary oppe i højre hjørne. Så kommer du til en login-side, som vi kender den, hvor du logger ind med dit brugernavn og adgangskode. Og hvis du ikke kan huske de to, så tal med din SIGO om at få et brugernavn, du kan huske, og en ny adgangskode. Sæt flueben ved hold mig logget ind, så bliver det lettere næste gang. Og lad være med at bruge de andre muligheder som glemt bruger eller magic link, fordi erfaringerne viser, at det giver en masse bøvl senere hen. Nu kommer du ind på medlemssystemet inde bag ved websiden, og du kan altid komme tilbage til websiden ved at klikke på hjem i øverste højre hjørne. Nu kan du rulle ned og se de kommende arrangementer ude i højre side. Det er dem, man også kan se udefra, men nu er du logget ind som medlem og kan klikke direkte på dem. Du vil faktisk også kunne, uden at have logget dig ind, bare klikke på begivenheden og tilmelde dig, og så vil systemet bede dig om en adgangskode. Det er smart nok, hvis du kun skal meldes på et enkelt arrangement, men hvis du skal på flere, så er det bedst at være logget ind, som vi har vist det her. Nu kan du registrere dig selv ved at klikke på medlem, og du kan registrere gæster ved at klikke på gæst. Når du kommer ind på den tilmeldingsside, så er der faktisk 3 ting, du kan. Hen i højre side, der kan du fremmelde dig, eller du kan vælge at tilføje gæster. Du kan se deltagere i mødet ved at trykke på se, hvem der ellers er tilmeldt herude til venstre, eller du kan komme tilbage til medlemssystemets forside ved at klikke øverst til venstre på admin. Den næste del her, den handler om de oplysninger, du kan finde inde i medlemssystemet. Og der er flere veje til det samme. Du kan bruge fanerne øverst til at finde vej, men vi anbefaler, at du bruger de kasser, der er her. Se for eksempel den her kasse, Mit ClubRunner. Der kan du se mine forpligtelser, mit fremmøde, min kontosaldo, min e-mailhistorik, mine udvalg og dine mapper. En anden kasse, vi vil henlede opmærksomheden på, det er, hvis du ruller lidt ned, så finder du den kasse, der hedder organisation. Og her kan du se kluboplysninger, klubbens ledelse, udvalg og dokumenter og etc. Til sidst så et par ord omkring hjemmesiden. Du kan som sagt altid komme tilbage til hjemmesiden ved at klikke på hjem i øverste højre hjørne. Nu er vi på den officielle hjemmeside, som alle kan tilgå, og måske er der en knap, hvorpå der står Min Klub. Hvis din klub har lavet en intern hjemmeside med jeres egne interne ting, så kommer du ind til det af den her vej. Hvis der ikke er en knap, der hedder Min Klub, så er det fordi din klub har valgt ikke at lave en intern side. Og det samme gælder faktisk på distriktet. Du kan komme på distriktets hjemmeside bare ved at søge det i Google, men du kan også klikke her på distriktets webside. Og hvis distriktets webside har en knap, hvorpå der står Mit Distrikt, så er det fordi, der er en intern side med ekstra informationer kun for medlemmer inde på distriktet. Hvis du vil vide mere, så spørg din klubs SIGO. Tak fordi du lyttede med.